Adequat er en ung, moderne familievirksomhed etableret i Auffen i den hollandske provins Brabant. Vores passion er europæiske, bæredygtige og holdbare træsorter. Vores arbejde begynder hos dig. På vores hjemmeside finder du en oversigt over vores produkter, og med den praktiske bestillingshjælp kan du hurtigt og let beregne, hvad du har brug for. Selvfølgelig står vi også klar til at hjælpe dig telefonisk fra mandag til lørdag. Hvis du først vil have inspiration eller se produkterne med egne øjne, så er du hjertelig velkommen i vores showroom og showhave. Vi tager os gerne tid til at snakke mulighederne igennem med dig. Din ordre bliver behandlet på vores kontor og videregivet til vores værksted. Vores logistikafdeling planlægger leveringen og aftaler dag og tidspunkt med dig. Takket være vores veludrustede værksted, kan vi hurtigt levere skræddersyet bestillingsarbejde. Hvad enten det drejer sig om låger eller møbler, så står dit ønske altid centralt. Vi har en stor mængde naturligt tørret europæisk møbeltræ på lager. Hvis du selv vil udvælge dig dit træ til en bordplade, så er du hjertelig velkommen. Vi importerer vores produkter direkte fra producenten i Frankrig. På den måde kan vi sikre kvaliteten og levere til meget skarpe priser. Kastanjetræ behøver ingen behandling. Det holdbare træ er fra naturens side beskyttet mod fugt og vejrpåvirkning. Når din bestilling er komplet, bliver den læsset og leveret på hjemadressen med vores egen transport. Vi leverer i hele Europa. Vores chauffør kender produktet godt, og de kan med det samme besvare eventuelle spørgsmål. Hvis det ikke lykkes selv at installere hegnet, kan du altid benytte dig af vores installeringsteam. Vi laver gerne arbejdet for dig. Så kan du hurtigt selv igen nyde haven. Mere information på www.adequat.eu.